Ja, det var ikke længe før vi skal ned og køre vores første bikecamp i Piemonte i Italien. Det er den 11. til den 16. maj, at vi har 5 gode dage nede i Piemonte, hvor vi skal cykle, vi skal have god mad. Det er jo Italiens spisekammer nummer 1, og vi skal selvfølgelig drikke noget god vin. Det er hele essensen med at tage derned. Lige nu er jeg godt nok på Mallorca, men landskabet i Piemonte og på Mallorca er meget identisk. Der er ikke så store afvigelser fra landskabet, men til gengæld så er der andre ting, som der gør udslaget, når vi kommer til Piemonte. 11. til 16. maj er der stadig ledige pladser, så jeg håber at se nogle af jer på listen der. I skal kontakte os på info@vsok.dk. Skriv til Natasha der, så vil hun kunne fortælle, hvad der er tilbage af pladser. Men i hvert fald så håber jeg meget på, at vi ses i det smukke italienske Piemonte, hvor vi skal cykle, hygge, spise og drikke og have det sjovt. Vi ses. Hej.